Jeg kom kørende på en cykelsti på Nørrebrogade, og lige så kan jeg fornemme, at der er en fyr bag ved mig, som gerne vil forbi. Så jeg trækker sådan lidt ind til siden, og ligesom han passerer mig, så kan jeg så høre, at han nærmest væser luder. Og jeg bliver sindssygt forskrækket og tænker, okay, har jeg fyldt hele cykelstien, eller hvorfor er han så irriteret? Så cykler han videre, og et par minutter efter, så trækker han ind til siden. Og ligesom jeg passerer ham, så vælger han så at spytte mig i ansigtet, uden at sige noget. Og så kører han videre.